velkommen til en ny video i lang tid. Det her, vi skal unboxe et hypokorgorhus fra IKEA, som hvis I ser med i min næste video, som jeg vil lave. Så som I kan se, det er gingerbread house, eller Brunkagehus på dansk. 300 gram, og så står en masse her. Så jeg vil gå i gang. Så vi kan se, så er den i en fin masse. Så stiller jeg lige kameraet. Sådan. Lyt. Her har vi. Okay. Sådan. Siderne af huset. Nej. Ja. Lille sider af huset. Og de rigtige sider af huset. Jeg er virkelig forsigtig med dem. Der er en dør med. Og skorsten. Skorsten. Det her, det er for vildt. Okay, det her, det er virkelig vildt. Det er faktisk ret fedt, det her. Det er mega flot og sejt. Stille tilbage. Ja. Jeg er lige tilbage igen. Undskyld. Ja, det er lang tid, siden jeg er optaget med. Det er lang tid, siden jeg er optaget, men husk også at tjekke de store øjnes kanal. Det er min ven Simon, der har den. Laver fede video. Det her var pepperkakkerhuset. Men undskyld, hvis der er dårlig lydkvalitet, eller at det er en meget, meget, meget kort video. Men hvis I ser med i næste afsnit, eller næste afsnit, så vil I kunne se, at det er på huset. Vi ses! Hej! Husk at subscribe, skrive og abonnere for en masse fede nye videoer, og jeg lover jer, der skal nok komme Minecraft igen. Vi ses!